Godmorgen og velkommen til Miss Blindspots mandags træningstip. I dag det er en god gammel klassiker, lidt skihop, skitræning. Men så få hoppet skiftevis den ene fod frem og tilbage, og så er det bare at give den gas. Jeg plejer at tælle til 100 i de fleste af mine øvelser, i hvert fald alle de her hoppeøvelser. Så det kan du jo også gøre derude. Ha' en god træning, en god mandag, og så ses vi i næste uge. Hej!